Bjerg og jeg, vi har snakket om valget i kvarten. Vi har valgt Solrød. Jamen, kan du ikke huske, hvad der skete sidst? Det er en del af planen. Denne her gang, der tager vi dem. Det er jeg. Har I valgt os? Det kommer I godt nok til at fortryde. Værløse har valgt os. Kan I huske, hvad der skete sidst? Er I klar? Ja!